Jag syns vi har evnat att gå en föreställning. Det handlar riktigt mycket om vrede och innerlukket vrede. Och vad fuckar man av den innerlukkede vrede utan att sån gå på kompromiss med sig själv. Och all den smärta det ligger bredvid den vrede. Så hvordan har du det med mor i den situation? Kan du konkretisere det? Ja, jamen, det er som om, at jeg ingenting føler. Ønskebarnet vil gerne være nogen, og ønskebarnet prøver at finde forskellige sider frem, som kan hjælpe ønskebarnet. Vi møder julegruppen for eksempel, Amen og My Lady. Forskellige typer, mere eller mindre behagelige. Vi er i et børneværelse, fordi vi ligesom bliver nødt til at gå tilbage i barndommen for at finde ud af, hvorfor vi er så fucked up, som vi er. Så mor er ikke død, men hun ligger i kisten. Ja. Hvad har ønskebarnet gang i? Ønskebarnet arbejder med sig selv og prøver at finde rundt i forskellige livsfaser og finde rundt i gamle traumer og prøver at rydde op. Man kan både uppleva föreställningen som att det är två av den samma, två liksom sidor av den samma person det snackar med sig själv, men plötsligt är det måske också mor och dotter eller önskebarnet och en terapeut, eller så är det måske önskebarnet och lejeterapeut. Och jag ville se att logiken till det skapades riktigt mycket för mig av att vi föreställer oss att vi är inne i huvudet på ett mänske, det kämpar riktigt mycket med forskellige ting. Navlestrengen, det er simpelthen forbindelsen til mor, som vi ikke rigtig har fået kappet. Man kan også sige, at forbindelsen til mor kunne være god. Der er også rigtig meget godt i den her navlestreng. Men lige nu arbejder vi altså på det, der ikke er så godt.